har de der kukusklandsmør. Ja. Det er det. Det er det. Kom. Hvor skal vi hen? Over til vandet der derovre. Springe de små stykker. Du må få meget nok, ikke? Ja. Hvad har du fået nok af? De for eksempel ikke asfaltere sådan nogle områder her. Der er bare jord. Jeg har hørt noget om, at det var Hitlers sommerbolig i Hannover. Det der. Den der firkant derovre? Ja, det var det. Nej, ikke det deroppe. Ikke det deroppe herovre. Ja. Den der. Ja. Så de bare gennem rammerne af huset, som altså var lyserøde dengang. Når du en dag kommer gående hjem fra arbejde eller fra byen, og din overfaldsmand, han kommer og prøver på at voldtage, så smider du dit våben, og så kilder du ham alt, hvad du kan, så han får psykopatgrineren på. Og du kan gå ind. Og så... Det er altid godt at have noget på Lille Jerome. Jeg kan aldrig få et anerkendt job. Altså hvis han viste det, så han kan ødelægge hele mit liv. Hvad for noget? Men er du bange for, at det kommer ud, eller hvad? Nej, jeg er lidt nøjeren. Jamen, er du bange for det, eller? Men altså, jeg kan aldrig gøre noget imod det. Jeg har ikke noget på ham. Ja. Hvad? Filmer mig. Ja. Sig, det skal du slette det der. Ja, det ikke. Ja. Selvfølgelig. Men hvad siger hun så? Hvad laver du? Oh, it's gone! No! Yes!